Akutafdelingen, er du okay? Siden den der nat på hospitalet, så er det som om, at jeg føler, at der er andet, der følger efter mig. Klimko hedder han. Det er så mærkeligt. Jeg vil bare sige undskyld, hvis jeg skræmte dig. Hvad snakker du om? Jeg synes, jeg så noget. Hvad er det, du vil? Du er nødt til at hjælpe mig. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Glem det. Du er den eneste, der forstår det. Hvis man har evnerne, så kan man prøve at få kontakt. Og det har du. Jeg har advaret dig. Du skal holde dig langt væk fra ham. Og please stop. Vi kan ikke stoppe.